some damn fool. Lille og buttet op med krøllet hår. Men jeg tror ikke lige, folk er i stemning til den her. Sejle op bag åen. Gider du lige at høre, hvad jeg siger til dig? Jeg tror ikke, folk gider sang lige nu. Det er ikke det, du siger. Det er mere løgnen i sig selv.